og du ikke lige gider at høre P1 eller podcast, så sætter du bare noget musik på og fyrer den af. Det lyder vildt godt i den her. Det er simpelthen fordi, det her det er en bil, der er så grøn, som den overhovedet kan være. Det er jo ikke en ægte pickup, vel? Det er jo heller ikke dem, der sådan er fremme og frembrusen og alt det der. Nej, de ved godt, de kan det der. Og det er det samme med den her. Den koster 700.000 kroner plus moms. Er du til pickup trucks, så prøv lige en gang at glemme de her små spider pickups, som Volkswagen Amarok, Toyota Hilux, Ford Ranger og hvad vi ellers har på programmet. Det er jo ikke en ægte pickup, vel? Den her, det er en ægte pickup, som jeg kan starte med nøglen, og så har den en lækker bullerne V8 motor. Mine damer og herrer, det her er en Chevrolet Silverado med en V8 motor, som sagt, 6,2 liter, 420 hestekræfter og et moment på 624 newtonmeter. Jeg åbner lige en gang her og åbner motorrummet, så du kan se kværnen, fordi det er jo det, det hele handler om i sådan en her. Selvom der måske ikke er det store at se herude. Nej, det er der faktisk ikke. Men alene lyden opvejer jo det meste på sådan en her. Det er en bil, som kommer fra USA. Den er importeret af noget, der hedder SAS Bilhus, som har en afdeling i Herning og en afdeling i Ringsted. Og så er det en bil, som fra starten må trække 6 tons i USA. Det må den jo ikke herhjemme i Danmark. Der må den kun trække 3500 kilo. Og det prøver vi også i løbet af testugen her, hvor jeg har haft bilen her. Og så vil jeg bare sige, at jeg synes, der er et eller andet over den her, som jeg ikke oplever, når jeg kører i så mange andre pickups. For det første, så er den jo meget større. Den er meget federe. Og så er den meget mere sådan, hvad skal jeg kalde det? Derhjemme for eksempel, der har jeg jo, jeg har hunden. Jeg har store hunde, engelske mastiffer. Og jeg har det på samme måde med den her. Det er også en hund, sådan en mastiff, som ikke rigtig giver nogen væsen af sig. Og det gør den her heller ikke, fordi den ved godt, den er stærk. Den ved godt, at den skal ud og præstere. Den ved godt, hvad den skal bruges til. Og det er det samme med de her store hunde. Det er jo heller ikke dem, der sådan er fremme og frembrusen og alt det der. Nej, de ved godt, de kan det der. Og det er det samme med den her. Og SAS Bilhus har selv bygget bilen, som den står her. Eller ikke bygget den, men i hvert fald specificeret den, som den står her. Og lavet den sort i sort. Som du ser, der er ikke noget krom på den. Jeg synes, det ser pisse godt ud, som den står her, bare helt i sort. Prøv at se her. De her batch, som er her, High Country, det er sort. 6,2 liters her på fronten, det er sort. Og så har den de her trinbræt hernede, som også er sort. Striben her, hvor der står Silverado her, det er sort. Det er sådan, det skal være. Dørhåndtagene, sort. Alt er sort på den. Selv fælgene, som du ser her, de ser bare drønhamrende godt ud. Og så har man lavet den her ordning heromme, hvor man har lavet sådan et låg til ladet. Som du åbner sådan her, så er der overdækning på. Det er også ret fedt. Nu kan du se her nede i bunden, hvor der ligger lidt rester fra træ, fordi jeg har været ude og køre træ i bilen her. Jeg har haft omkring 500-600 kilo her i ladet, store dejlige trækævler. Jeg har haft en trailer på med 2,5, måske 3 tons. Og så vil jeg bare lige sige, at med de her dæk, som er her på helt almindelige standards, dæk. Det er ikke særlig godt, hvis du kører på en mudret skovstrækning i bilen her, og så har så mange kilo på, fordi den graver så bare ned. Havde den nu haft AT-dæk, all-terrain dæk, så var jeg sikker på, at den ville brage igennem det hele. Så dæk, det betyder rigtig meget. Men det gjorde den altså ikke. Vi måtte lige have hjælp fra en traktor, som kunne trække os fri, så vi ikke skulle holde der hele dagen.
Og så er der prisen på den. Hvad koster sådan en Chevrolet Silverado her egentlig? Den koster 700.000 kroner plus moms. Det er faktisk det hele. Du kan også lease den. Det er omkring 7.000 kroner om måneden i 5 år med 140.000 kroner i udbetaling. Og så er der en restværdi på en, er det 280.000 kroner. Det er op til dig, om du vælger den ene eller den anden løsning. Afgiften på den, den halvårlige afgift, den er kun 2.500 kroner. Det er simpelthen fordi, det her det er en bil, der er så grøn, som den overhovedet kan være. Det er en Euro 6-bil, som er opgivet til 14,2 km per liter benzin. Og derfor så koster den altså kun 2.500 kroner i halvårlig afgift. Og det er altså en kæmpe svend, den her Chevrolet Silverado. Prøv at se her. Den går mig sådan lige til brystkassen her. Jeg er altså 1,86 høj. Det er en stor bandit. Den er så stor, så når man åbner døren, så kommer der et trinbræt ud, som du skal træde op på for at komme ind i den, og så tage fat i et håndtag her. Et dejligt, massivt håndtag. Og så stiger du ind i bilen og kommer ind i en kabine, som sådan ved første øjekast ikke er specielt luksuspræget. Men jeg synes bestemt ikke, det gør noget som helst, for det er ikke det, det handler om i en pickup truck som den her. Det handler om, at den er et arbejdsredskab først og fremmest, og der fylder den kriterierne ud fuldstændig til topkarakter. For eksempel så, når du har sat tænding på, så er der altid varme i rattet. Om det er godt eller skidt, det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide det. Du kunne jo bare slå det fra ved at trykke på knappen her, så er det slået fra. Sædevarmen i den, det er todelt. Det vil sige, at du kan vælge at have varme kun til der, hvor din røvballer sidder, eller varme kun i ryggen. Det bestemmer du selv. Du kan også have varme i hele sædet. Det er fuldstændig op til dig selv. Du trykker bare på knappen til sædevarme her. Den har en lækker instrumentering. Den har en udmærket infotainmentskærm, som har det, den skal have. Og Nick Twider. Der er ikke noget som helst fikumdik i den her skærm. Den er 100% brugervenlig og meget, meget, meget nem at betjene, så den egentlig også hurtig nok på responstiden. Når jeg trykker på noget, så sker der noget, og det er sådan, det skal være. Den har Apple CarPlay og Android Auto, men det er kabelbetjent, i hvert fald for Apple CarPlay. Jeg ved ikke med Android Auto, fordi jeg kører Apple, og der er det i hvert fald kabelbetjent. Der er knapper til betjening af klimaanlægget. Der er knapper for eksempel her til at aktivere eller deaktivere start og stop. Jeg kan åbne og lukke for bagsmækken. Der er knap til at deaktivere lane assisten. Det kan jeg jo godt lide. Den skal ikke være så indviklet at finde. Det er bare at trykke på en knap, så den ikke laver de her bevægelser, når man sådan bare lige nærmer sig midterlinjen eller linjen ud til højre. Hernede til venstre, der har jeg knapbetjening af firehjulstræk, tohjulstræk, om den kører med baghjulstræk eller om den kører med alle fire, høj og lav. Jeg har de forskellige drive modes, som er normal. Jeg kan sætte den i sports, og så kan jeg køre i et decideret offroad-program, hvor den aktiverer spærre og sådan noget. Og når jeg sidder her bag rattet i et førersæde, som jeg øvrigt sidder rigtig godt i, så har jeg det næsten som om, jeg sidder i en stor lastbil med snude. Det ved ikke, om du nogensinde har prøvet, men hvis du har, så vil du genkende til, at du kan ikke rigtig se noget sådan ude foran, fordi den er så stor, som den er. Men det er der heldigvis råd for. For prøv at se her, hvis jeg trykker her på skærmen, hvis jeg ellers kan ramme den, sådan det kunne jeg der, så viser den, hvad der sker foran via kameraer. Og det er en rigtig fed feature, som jeg har benyttet mig meget af, fordi der er den her blindvinkel ude foran. Jeg kan også se, hvad der sker bag til, jeg kan se, hvad der sker sådan ud til siderne, og så kan jeg se det ovenfra og her igen forfra. Mega fed feature. Og hvordan den så kører, ja, det er jo det helt store spørgsmål, fordi det er jo det, det handler om næst efter lyden på den, tror jeg. Den kører godt. Jeg synes, den kører rigtig godt. Det her kraftige moment, det her kæmpe overskud, som den har, og det er ligegyldigt, om jeg kører ude på motorvejen med 110-130, eller om jeg kører på landevej med 80, eller om jeg kører ude på en grusvej, så har den bare det her kæmpe overskud. Også da jeg var i skoven efter træ, og havde de her 500-600 kilo i ladet, og omkring 2500 kilo på traileren. Mega fedt, da vi ellers var blevet trukket fri. Da vi så kører hjem af, der kører den omkring de her 70 km i timen med 1100 omdrejninger, og bare tuller afsted. Den her lækre motorlyd, hvor man sådan hører den lige så stille, det synes jeg er fedt. Rent forbrugsmæssigt, 7-8 km literen er mit gennemsnit, og det er faktisk ligegyldigt, om jeg kører med stor trailer på og godt med læs på, eller om jeg kører normal V8-kørsel, som jeg kalder det, så ligger den på de her 7-8 km literen. Hvis jeg kører pænt i den, så kan jeg godt få den op over 10 km literen. Jeg nærmer mig faktisk 11, 10,7 helt nøjagtigt, men 14,2, som den er opgivet til, det når den ikke. Der tror jeg virkelig, du skal køre pænt ned ad bakke, hvis den skal ramme de her 14,2, men jeg synes faktisk, de her 7-8
km og 10, hvis jeg kører pænt. Det er acceptabelt. Der er en anden fed feature i den, som jeg også synes, der er værd at nævne. Det er, nu ved jeg ikke, i mange andre biler, hvis du nærmer dig et eller andet, så er der noget, der begynder at bip. Det er jo sådan en advarsel for, at du ikke skal køre ind i noget. Det er egentlig meget fedt. Det gør det ikke i den her. Der er en advarsel i det, men det sidder i sædet. Den giver sådan en lille, hvad skal jeg kalde det, ligesom sædemassage, hvor den lige sådan fortæller, hov, nu er du tæt på et eller andet. Og de første par gange tænkte jeg, hvad sker der her? Og så lod jeg mærke til, at der er ikke noget, der bipper, jeg er tæt på noget sådan bagved eller ved siden. Men det synes jeg faktisk er meget fedt, at det vibrerer i sædet, i stedet for, at der er noget, der bipper. Og så har den jo også et mega fedt musikanlæg, som i gamle dage, der kunne man jo altid finde en bil og så putte et anlæg i, som bare spillede højt. Og så var det sådan set ligegyldigt, hvordan det ellers lød. Den her, den spiller ekstremt højt, og det lyder også rigtig godt i den. Jeg kan prøve en gang at aktivere musikken her, og så demo. Altså det her musikanlæg. Og det er til dig, som er stor entreprenør, landbruger eller hvad du er, og du ikke lige gider at høre P1 eller podcast, så sætter du bare noget musik på og fyrer den af. Det lyder vildt godt i den her. Og det var, hvad jeg havde at sige om den her Chevrolet Silverado. Jeg håber, du kan lide filmen. Hvis du kan, så giv den et like. Del den, kommenter den. Bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Tak fordi du kiggede med.